Yes, god aften. Jeg har lige så klikket her 160 gange, mens jeg spiste de chips. Så jeg bliver altså nødt til at købe to poser chips. Hvis jeg også så tænkte, så jeg skulle have lidt chips, mens jeg ligger i min seng og sådan. Så har jeg jo nærmest spist en hel pose. Men klokken er snart halv syv, så jeg skal se TV-avis. Så min næse drøber. Lad os lige gå ud og fylde den her op. Det er sådan nogle bacon chips, de er okay. Spis der bacon chips. Der er sådan to gode osteboller. Jeg har ikke fået sat min taske på plads, men det er fordi, der er TV-avisen om lidt, jeg gerne vil se. Der er den der afstemning med store bødedag, der er afskaffet. Som jeg også har lavet en video. Så de der bacon chips. For lille der, de smager okay.